Hvad mener du med, at I ikke har nogen plads til mig endnu? Jeg troede, det gik godt for jer. Jeg står altså med røven i vandskorben her. Jeg kan altså ikke bede mor om flere penge nu. Ja. Jeg bliver nødt til at ringe tilbage. Vi skal lave et interview og sådan nogle ting, ikke? Jeg hedder Christoffer, og jeg arbejder freelance for Instafilm. Det at være freelancer for mig giver jo den her kæmpe frihed. Både at Instafilm de kan skrue op og ned for mig, som de har lyst, så kan jeg også bare tage fri, som hvis jeg har jo min skole, jeg går på 18 frames, og hvis jeg får et andet job, så kan jeg også bare sige, hey, jeg har lige fået det her. Jeg har total frihed, jeg bestemmer mine egne timer, pengene ruller ind, kunderne ringer stadig, altså til min computer. Så har jeg min PlayStation hooket op til der, TV her, lige flytte den ind over min seng her. Jeg er så fucking glad for det, mand. Jeg må bare sidde her. Så hvad? Altså hvad, jeg kan ligesom overhøre, vi snakker om, at du har købt nye ting. Du mangler husleje. Det var, du spurgte om igen. Det fedeste projekt, jeg har lavet ved Instafilm indtil videre, synes jeg har været Facebook. Sådan en launch-film for deres nye datacenter i Odense. Hele den procedure, der nu kommer med, når det er Facebook, er sådan, så kommer niveauet lige højere op. Og det var meget mere sådan præcisionsarbejde, end jeg ellers havde været vant til at lave før. Instafilm giver også ligesom mulighed for at udvide sit filmsprog. Og sådan. Når du forstår mekanismen bag, hvordan du laver film, store som små skalaer, forstår, hvor skrøbelig den lille ting, der hedder at lave en god film, når du så endelig gør det rigtigt, og folk de også bliver ramt af det, altså de nyder det, eller de reagerer på det, eller et eller andet, og så tænker man, yes, I did it, ikke? Altså, det er jo det, man lever for. Jamen altså, så langt så gør det ikke, og jeg synes næsten, det er svært at få tid til at lave alt det, jeg skal. Der kan du bare se. Der er kunder i butikken. Ja, undskyld, mor. Jeg troede faktisk lige, det ville være en kunde. De forventer, at jeg ligesom betaler min husleje nu her, ikke? Må jeg låne bare lidt, bare til næste husleje? Jeg skal nok give det tilbage. Hvad mener du? Hvorfor må Jesper så? Kan du ikke bare lige mor? Mor? Skal vi komme videre? Var det ikke noget med, at vi skulle lave en salgsvideo af en art? Ligner din video også tis? Sådan her? Eller sådan her? Så ring til Chris. Lige nu kan du få 15%, ja jeg sagde 15% rabat på din næste Instafilm-video, hvis du nævner mit navn i en kommentar til den her mail. Og det var altså 1, 2, 3 af de flade der. Hvis din video ligner tis, så ring til Chris.